Så er der video også. Ja. Simpelthen. Ja. Nu skal jeg prøve at vise jer noget. En sjov ting. Ja. Vi prøver lige at spille fra starten af. New game. Sådan det. Det er sådan et firkantet spil. Ja. Det er ligesom Minecraft. Det hedder Minecraft. Ja. Halfcraft. Det er ikke sjovt, når jeg lige har sagt det. Hvad sagde du? Minelife. Jeg sagde lægge økse og svær væk. Minelife. Jeg er lige... Nu kører vi to. Jojo igen. Denne gang kan vi styre med mus. Musen også. Ikke også? Nej, desværre fik kun i... Med mus. Nej. Ja, jeg genvendt der skud først. Nej! Ah! Han har så et jakkesæt. Har du spillet hele vejen igennem? Ja. Han har så et jakkesæt. Han slår dig ihjel til sidst, han gør. Ja. Meget ihjel. Mau. Okay, det prøver vi lige en gang til. Sidste gang, bare lige. Lort! Hvad synes I om det? Gå nu væk. Okay. Nej, her går jeg. Nu skal du dø. Hvad laver du? Hallo? Hey, miljøsvin. Den skal godt nok i skraldespanden, den der. Sådan er han også virkelig. Ja. In the real life. Du skal lige fatte det. Kan jeg lige et eller andet på ham, ja. Du skal lige fatte, du skal lægge dit... Hvad? Okay. Ost. Jeg ved ikke, hvad halvdelen af det er, jeg kaster. Flyt dig. Så der ikke C17. Ja. City 17, måske. Ja. Muligvis. Jeg går den op i, den der. What? What? Der er en stige. Gamle spilinstinkt, der siger, at den skal man kravle Der var der en, der kom. Det var mig. Cashe climbing. Det var godt den, der spillede lige der. Ja, alkohol. Nej. 3, 2, 1, loading! Ej, hvor er jeg god. Har jeg bare spillet det spil så mange gange? Eller ved jeg det? Ja. Godt. Nå. Find at slå sig ham der. Hey. Han Okay, sviner. miljøsvin. Okay, det skulle vi ikke have gjort. Jeg kunne ikke lade være. Nu jeg har lyst til at gå derind. Hvad vil du gøre ved det? Nå. Hvad vil du gøre ved det? Okay. Og sådan er familien. Og næste gang slår hun mig, eller hvad? Aha. Hey, du får en artikel. No. Jeg har ikke spillet det. Han, Lang tid siden, jeg han har en spillede det. stødkølle. Okay, hvis vi starter med at Du til undersøge... højre. Jeg skal nok selv bestemme. Souvenirs? Er der en kinegrill? Nej, jeg prøver. Er det meningen, at han skal ligge sådan der? Ja. Det husker jeg ikke. Nå, Hvad vil du have, jeg skal? prøv at kigge på ham. Det var Nika. Nej, du vil ikke kigge herover. Var bort. Cribble. Jeg gider ikke snakke mere. Legeplads. Gå væk. Au. Men hvis jeg får sådan en hoved, skader du mig så? Nej, okay. Hvorfor vil jeg vide det? Nej, vind, så bruger du. Han gider ikke se noget. Aha. Så kigger de efter det ude i vinduet. Ja. Nej, hvor var sværsyn. Bare lige sådan, hvis det nu er. Det der. De skal også hen og se, hvad fjernsynet der kommer fra. Ej, så tæt på. Yes! Der er et fjernsyn, det skal du ikke. Hvorfor blokerer de deres Lort. føl? Ja. Jeg kan også bare ødelægge alle dem der. Gør ligesom i Amnesia. Ja, glitchen der. Hvad er det for? Ikke noget. Der er sådan en stol, der ikke kan komme igennem. Det kunne komme igennem Dø! vinduet. Og så tænkte vi, jamen, så kan vi da også komme igennem vinduet. Stolen kan komme igennem vinduet, det kunne vi ikke. Okay, du creepy. Hvorfor? Du skal ikke gå ind Jeg må ingen steder gå hen. Det var da fuldstændig utroligt. Det er censur. Lort! Den er vel. Det er meget, jeg kan løbe. Shit! Hvorfor er de efter? Shit, hvad har jeg gjort? Du går bare op til din lejlighed. Der er ingen køleskab. Der skal være køleskab. Styr mig lige sådan her med. On. Ej, den er åben. Lort! Skyder de nu? Hvad er det? Hvorfor skyder mig? Hvad har jeg gjort? Er jeg så farlig? Ja. Jeg er en trussel. En tavsmand er på vej op på jeres tage. Han stiger på jer igennem jeres vinduer. Han skal skydes ned.
Jeg kunne ikke bevæge mig der. Okay. Det er fandme volleyball. Nej, kom nu! Vi skal herned. Det skal være lige nu. Den vej. Wow! Den vej. Op igen. Nej, hvad sker der? Det var en fail-trappe, det der. Kys! Bitch. Kys! Dr. Freeman, I Nå, presume. Dr. Freeman. You better hurry. Ud af vinduet. Dr. Kleiner said you'd be coming this way. Kan man det? Ja, man kan! Puha! Don't get my dad started on Dr. Er Breen. du dygtig? Hvad skal vi nu ned med strømmen? Dr. Bean? Through here. Oh my god. Jeez. Ja. Ha, jeg hopper, fordi jeg er sej. Nå, og det går pis! We've been helping Hun har spillet Battlefield. the city. Ja, noget af det for. Nu ved de retarderede ser jo godt, at du godt ved, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad der sker. Daniel, har du hørt, at Logitech ikke også? Ja. Nu. Hvad er der med De Logitech? tabte alle deres penge på gulvet i går. Så samlede deres chef bare op igen. Half-Life 7. Oh lord! Der var den. Din kattekitty. Hvad tror du selv? Der var til den zombie-slag ud. No, careful, Lamar. Those are quite fragile. Oh, fine. Hvor er It'll du be another dygtig. week before. G-Man. Giv mig en sådan der. Kan godt være. Der var han! Jeg så ham! Så det! Så det! Så det! Så kigger vi igen. Der var! Der var Der den. var! Hvem er G-Man? Ikke nogen. Der med suitcasen. Ham den mystiske. Hvad var det nu, jeg skulle? Nå ja. Starter spillet. Nu starter spillet. Ej, lige inden jeg går, ikke? Er jo rigtig du endelig. Og så lige inden jeg går, ikke? Ja. Hvad så? Lige inden, ikke? Okay. Er jo rigtig du presse F1? 3, 2, 1.